Hej, vi skal på seminar på tirsdag, og det skal vi på Merløsegård. Det er et super fedt sted. Det ligger rigtig smukt. Der er gode rammer både inde og ude. Der er god mad. Og som bonusinfo kan jeg fortælle, at det er der, hvor Dansk Erhvervslivs Top de afholder deres jagtfester. Formålet med dagen er at styrke sammenhængskraften i innovation og vækst og finde konkrete svar på, hvordan vi kan blive bedre til at understøtte hinanden i vores daglige arbejde. For at nå det mål, så har vi delt dagen i 4 etaper. Den første etape, der tager vi afsæt i trivselsmålingen, og så tager vi sammen og finder ud af, hvordan kan vi skabe en endnu bedre arbejdsplads, hvor vi både er gladere og har nemmere ved at lave vores opgaver. Anden etape, det er projektledelsesetappen. Der tager vi konkret og ser, hvordan kan vi styrke vores samarbejder omkring projekter, og det får vi hjælp fra Promentums dygtige konsulenter. Ja, først på eftermiddagen, der har vi en fritime, faktisk 1,5 time, hvor vi skal nyde hinandens selskab. Vi skal nyde de smukke omgivelser omkring Merløsegård. Vi skal reflektere, og vi skal hygge os sammen, og så skal vi lade op til det sidste oplæg, der kommer i løbet af dagen. Det er et inspirationsoplæg fra Anders Stahlschmidt. Han er journalist, og han er kommunikationsmand, og han kommer og fortæller os noget omkring relationer i forhold til den fede arbejdsplads. Han kommer og fortæller os, hvordan vi selv kan bruge vores egne relationer til at skabe det arbejdsliv, vi gerne vil have, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Så vi har fantastiske rammer, vi har kølig hvidvin, vi har god mad, og vi har en dygtig facilitator til at hjælpe os igennem formiddagen, en inspirerende oplægsholder til at få os igennem eftermiddagen og hinandens selskab. Så jeg synes, vi har et stærkt afsæt for vores seminar. Vi ses 8:30 på Store Merløsegård på tirsdag.